Mit navn det er Jesper Hansen. Jeg er tidligere Danmarksmester i skeet. Og min sidste store bedrift det var OL i Tokyo, hvor jeg vandt en sølvmedalje. Jeg står her med TrapMaster fra Nordic Clay. En meget simpel model at bruge på egen mark og matrikel, som man kan lære at skydetræne med. Duerne de flyver meget naturtro og giver en virkelig god udfordring til jagtsituationer, man kunne komme ud for. Jeg vil helt sikkert anbefale den her TrapMaster til folk, der gerne vil træne derhjemme.